Velkommen til Mad for Fattigrøve. Hvem kender ikke den der fornemmelse med, at der er ikke flere penge tilbage, og det eneste man har, det er noget pasta, nogle sure rester, og noget ketchup, og eventuelt lidt grøntsager og noget værk inde i køleskabet. Der plejer mange jo at lave den her. Pasta med ketchup, klassisk ret. Smager B. I dag vil jeg vise jer en lille tricks til, med ganske få råvarer i køleskabet, og lave den for næsten ingen penge. Noget mere interessant end det her. Den ender op med at blive til pasta med squash og parmesanost, citron, chili og hvidløg. Den er ikke, tro mig, den er ikke svær at lave, og det smager meget bedre. Og jeg snakkede med en kok tidligere. Han fortalte mig, at sådan en italiensk svend som den her, Primitivo, den er rigtig god, fordi den er meget drueagtig og ikke særlig krydret, og kommer derved ikke til at overdøve retten. Hvis I tager en meget tung krydret en, så smager det hele bare vin. Men den her, Primitivo, tip top. Hvis vi nu, som det ligesom mig, bare er nogle fattige røv, og ikke har råd til sådan noget der, så kan ganske almindelig vand med et par skiver af den citron, I kommer til at bruge, nede i og nogle isterninger, gør det ganske godt. Men lad os komme i gang med det. Så ender vi op med den her, så skal jeg vise jer, hvordan I på ingen tid kommer til at lave sådan en lækker ret som den her. Ikke? Så vi går i gang. Du tager først bacon, en lille smule olie, bare lige for at komme i gang her. Fordi bacon udvikler selvfølgelig en masse olie. Så. Og nu skal I høre her. I kan selvfølgelig godt bruge den billige olie, I køber nede i brusen. Men jeg bruger altid det her virgin olie. Virgin olie betyder, at den er mekanisk presset olien ud. Det vil sige, at der er ikke rester af benzin og andre opløsningsmidler i den her. Så derfor, hvis du kommer til en kok, så vil han smide dig ud af sit køkken, hvis du ikke bruger en virgin olie. Så køb sådan en, og det behøver jo ikke at være den dyreste, men sørg for, at det er en virgin olie. Bacon, det er bare brusens den billige her, bacon i term. Til originalretten, så hører der faktisk en luksus italiensk bacon. Men nu tager vi den danske fattigrøvsudgave her. Så den der lidt rundt, den kan jeg lige så godt sætte i gang i starten, fordi det skal bare være det sprøde til retten. Så den skal bare stå her. Så lad os begynde at hakke vores grøntsager. Sådan der. I kan ikke bare købe Los Citrone, den gule plastik, for det vi skal bruge her, det er, at vi skal bruge skralden. Og den er der jo mærkeligt nok ikke noget af på den gule. Men der skal I sørge for at købe den økologisk. Hvis man er helt vildt fattig alligevel, køber man bare en almindelig, men de er jo sprøjtet. Den økologiske er ikke sprøjtet. Så derfor, hvis vi skal bruge skralden, så kører den økologisk. Alligevel så tager jeg lige og vasker den af. Så tager jeg rivjernet. Her ikke på den helt fine, fordi den synes jeg kraftedeme er så besværlig. Så jeg tager den her over. Og så rykker jeg bare afsted her. Ikke? Sådan der. Sådan cirka en hel skal fra sådan en citron her. Ikke for meget det hvide med, bare det gule. Og hele princippet er her, at vi vil gerne have smagen for citronen, men vi vil have oliesmagen. Altså der, hvor de aromiske, aromatiske smagstoffer sidder i, og de sidder i skralden. Der er simpelthen noget olie inde i skralden. Så derfor, så kører vi bare her. Så det var den første af de her aromatiske olieting. Citronskallen her. Så er vi lige ud. Sådan her. I bemærkede vel før, at jeg vaskede mine fingre. Det skal man jo altid, før man laver mad. Så tager jeg en lille tallerken her. Og min kniv. I behøver ikke at have sådan en stor voldsom kniv, som jeg har her, men det var altså den, der var skarp derhjemme, så den valgte jeg. Og så sætter jeg det til side her. Så skal jeg bruge en smule chili. Det skal ikke være den super stærke chili. Bare en medium chili. Skal jeg lige sådan et stykke af. Sådan der. Så kan I se, der er de her frø inde i. Frøene er super stærke og næsten ikke til at styre. Så dem piller jeg lige frem.
Sådan der. Som I kan høre, så går det lystigt for sig her med pastaen. Eller med bacon. Sådan. Så tager man lige chilien. Og hakker ud i sådan nogle forholdsvis gode stykker her. Sådan der. Og så det sidste, vi skal bruge til vores olie. Hvidløg. Den kender vi jo. Og vi skal bare bruge en 2. Ja, vi bruger sgu bare kun 2. Det skal jo være sådan, så alle kan være med, ikke? Så kan jeg sige, så tricket med hvidløg, ikke? Det kan være pisse irriterende at skulle pille den der. Jeg lægger kniven på. Gør jeg lige sådan der. På den begge to. Så. Drej med enderne. Sådan der. Og så sådan der. Så tager vi den lige på den anden led også. Det er sgu fint nok det. Der er ikke et år i tør. Så. Bare sådan lidt grovhakket der. Og op til det andet. Okay. Det her jeg har her, det er frisk timian. Og der tager jeg sgu bare lige nogle håndfulde. Som sagt, som jeg viste jer før, hvis, kalder jeg det jo mad for fattigrøv, hvis vi ikke har det her friske, så bruger vi bare noget tørret noget i stedet for, ikke? Sådan der. Så den skulle skylle. Og klar til brug. Okay, så skal vi have gang i den her filet arvatus her. En squash. Eller som de siger på italiensk, zucchini. Men det skal I ikke lade jer skræmme af. Det er bare en squash. Og så skal jeg, for den lige er lidt og have med at gøre, skal jeg lige over først her. Jeg tror lige, jeg hiver baconen er færdig. Jeg lige af herovre. Så. Så tager jeg skærmen i sådan nogle strimler her. Nå. Sådan der. Se. I behøver altså heller ikke have sådan en fancy pande, som jeg har her. Det er bare, at når jeg skal til at vende pastaerne nede i det her olie, som jeg snakkede om før, så er det lidt lettere, hvis det er sådan en sorterpande som den her, ikke? Men man kan også bare bruge ganske almindelige pande. Det betyder ikke noget. Sådan der. Tilbage på blusset. Ikke alt for varmt. Den skal bare varme tingene op. Den skal ikke stege dem som sådan. Så vi kører den sgu lige på 4 her. Sådan. Så kommer jeg, her skal man så bruge rigeligt med olie. Som sagt er det jo der smagen kommer ud i. Så tager jeg mine grøntsager og dropper ned i den lune olie. Træinstrumenter på pander. Og de skal ikke rigtig tage farve, dem her. Det der kommer til at ske med dem, det er, når jeg varmer dem op her, så bliver de bløde. Ikke? Så vi lader den stille og roligt stå og varme op her. Okay, så koger vandet. Her. Jeg har taget en rigtig stor gryde, fordi der var en italiensk husmor, der sagde til mig, at det vigtigste med pasta, det var at koge det i rigeligt vand. Så jeg går lige ind og bruger min telefon. Jeg stiller den på, ved I hvad, jeg stiller den på 10, så kan jeg nemlig lige smage den til, om den skal have lidt mere. Så kører den bare. Så kan vi gå i gang med den her. Nu skal I se. Som sagt, så er det ikke fordi, jeg skal stege de her ting. De skal bare varmes i olien. Så den står kun på 2 hernede. Stille og roligt. Så hælder jeg hele mulchausen her. Ned. Sådan.
Og så får den bare lov til at stå her og varme igennem. Og lige så snart den får varmet igennem, så ville man, hvis man var til stede her, kunne dufte citron og timian og hele lortet. Det er rigtig godt. Det der er sket nu, det er, at med de citronskaller og hvidløg og chili, jeg er kommet ned i, der har den varmet olierne indeni, og de er så trukket ud i olien. Det vil sige, at al olien, der ligger hernede, smager nu af de der ting, og ikke kun tingene. Det gør, at når pastaen er færdig, så kan jeg vende den i det, og så kommer al pastaen til at smage af det her. Det er simpelthen super smart. Som I kan høre, så er der nu gået 10 minutter. Slukker jeg for den der, så kan jeg ikke bruge den mere. Nå, så det jeg gør først, det er, jeg tager sgu lige og smager på en af de her. Altså jeg vil gerne have, at der er lidt bid i den jo. Så jeg tester lige. Så lige hvordan den sidder på den. Det var godt. Jeg tester lige her. Og den er jeg. Så. Fint. Og lidt med låget. Så er hele hemmeligheden bare indtaget. Og så må jeg bare passe den heroppe i. Hvad? Gør det bare den her. Ups. Sådan der. Og så var det, jeg sagde, at den der olie, den skulle i kontakt med al pastaen. Så jeg rører lige rundt her, så al pastaen bliver smurt ind i olien. Så tager vi så det sidste magiske touch. Parmesanosten. Selvfølgelig, hvis vi skulle gå den dyre, så kører jeg et stort stykke parmesanost og river det hen over. Men den her er ganske udmærket. Så skal jeg bare lige have rørt rundt i det her. Og til at starte med, så ligner det jo, at der er noget savsmuld på pastaen. Men den får lige lov til at stå lidt her over varmen, så begynder de at smelte de der parmesanosten. Kan I se? Sådan der. Sådan. Så skal vi bare anrette. Ja. Så tager vi bare lige her. Men der er jo ikke et øje tør. Sådan der. Så lige sådan der. Så tager vi lidt af det sprøde. Henover. Værsgo. Pasta con zucchini. Eller på god gammeldags dansk. Noget pasta med noget squash i, du. Og noget parmesanost. Det smager fantastisk. Jeg skal lige smage her. Det smager tysk godt. Ja, ikke? Og det er jo lige så let som at købe sig et vist sted.